Ja, vi kan klippe på uavisen. Der kommer journalisten der. Jeg tror her ikke. Først vil jeg gerne sige velkommen til prinsesse Anne-Marie og de venner og gæster, den bringer med sig fra Sjællandssiden, fra Hundested. De 90, hvor DIFCO 62 ville stoppe færgefarten med et halvt års varsel, har medført et samarbejde mellem kommunerne og havnene i Hundested og Grenaa, hvis foreløbige resultat er, at der fra i dag igen er en Hundestedfærge i Grenaa Havn. Og det samarbejde er vi glade for. Dernæst vil jeg sige velkommen til dem, der hører hjemme på vores side af Kattegat. Dem, der er mødt op for at hilse prinsessen, eller Hurtig Marie, som hun også blev kaldt, da hun sidst sejlede over Kattegat. Velkommen. Det er opmuntrende at se, at så mange her er kommet herud på denne festlige dag. Og jeg ser det som et udtryk for det sammenhold, der har været i Grenaa Kommune om og for at sikre rutens bestående. Både i den mellemperiode, som prinsesse Anne-Marie i dag indleder, og til næste forår, hvor det virkelig skal gå hurtigt med fregatfærgen Kattegat, som er under bygning i Norge. Nogen vil spørge, hvorfor vi er så ivrige for at holde fast i en færgeforbindelse mellem Grenaa og Hundested, når der er mange andre tilbud om befordring mellem landsdelene. Hvorfor kan vi ikke vælge dem? Og hvorfor kan vi ikke bare forberede os på, at når vi heroppe i midten af slutningen af 90'erne får en fast forbindelse over Storebælt, så er der jo i en vis forstand landfasthed mellem Sjælland og Jylland. Jeg mener, at svaret ligger lige for. Der er ganske rigtigt flere ruteforbindelser mellem Sjælland og Jylland. Og vi får også en dag en fast forbindelse over Storebælt. Men det ændrer intet ved, at forbindelsen mellem vores to havne af et stort publikum bliver opfattet som den helt naturlige. Vi stoler på, at dette publikum bliver ved med at være her og værdsætter den direkte forbindelse mellem vores to landsdele. Kun med en afbrydelse i krigsårene har dette publikum været der siden juli 1934. Så når vi om halvanden måned har fået Anne-Marie ind i en fast overfartsrytme og eventuelle begyndelsesskavanker afhjulpet,
skal vi mødes igen for at fejre 60 års jubilæum. Og dette traditionelle publikum vil utvivlsomt også blive ved med at være her, også efter den tid, hvor man ikke blot med tog, men også med bil kan komme direkte fra Jylland til Sjælland. Mange vil synes, det er en behageligere rejsemåde, i stedet for de flere hundrede kilometer på landevejen. Og tidsmæssigt kan vi også konkurrere, i hvert fald når prinsesse Anne-Marie næste forår afløses af den rigtige hurtigfærge. Men det er da også helt oplagt, at dette at være brohovederne for det, som et stort publikum opfatter som den naturlige vej over Kattegat, har afsluttende virkning. Det betyder noget for Hundested, at man deroverfra kan komme direkte til Jylland. Og det betyder noget for Grenaa, at man herfra kan komme direkte til Sjælland. Det påvirker vores erhvervsmønster, vores kulturudvikling, befolkningens daglige rytme. Så derfor er filosofien her i Grenaa den, at vi har været færgeby for Nordsjælland og Hundested i 60 år, og det vil vi blive ved med at være. Og jeg er overbevist om, at i Hundested ser man på det på akkurat samme måde. Jeg vil godt her tilføje, at vi er svært kede af, lidt flove over, at der kom en pause på 4 uger, hvor vi stod uden færge. Men prinsesse Anne-Marie kunne først være her nu, og så opstod dette hul, som vi ikke havde anden mulighed for at dække. Så derfor er dagen i dag glædelig i dobbelt forstand. Vi begynder på sejladsen efter en gudskelov kort periode, hvor den slet ikke har været der. Og det kan næsten minde om den dag i juli 1934, da der første gang var færgeforbindelse mellem Hundested og Grenaa. Det eksploderede dengang i begejstring, og en af vores lokale digtere skrev en sang til færgens pris, som jeg godt vil plukke slutningsverset fra. Så venter vi, at fremtidsdagene kommer, må svare til, hvad sikkert mange borgere tror, at der må gå en strøm fra kyst til kyst hver sommer, så færgeruten den må vokse sig om sider stor. En her fra Grenaa Strand, en fra den anden side, fra Hundested på samme tid, så begge færger kan et sted i Kattegat forbi hinanden stille glide, for så at føre passagerer med fra land til land. Situationen i dag er næsten som dengang. Vi har foreløbig kun den ene færge, men vi ved jo, at der i mellemtiden har været både 2 og 3 på samme tid. Og det skulle måske gerne ske igen. Men nu et trin ad gangen, og det trin, I tager i dag, hedder prinsesse Anne-Marie. Så skal jeg ikke sige mere. Vi skal stadigvæk høre lidt musik, og nogen skal ud og sejle. Men skal vi ikke være enige om, at vi nu, og måske igen, når hun afgår, giver prinsesse Anne-Marie et kraftigt hurra med på vejen. Og så vil jeg gerne sige jer tak, fordi I vil være med til det her denne middagstund. Færgefarten mellem Grenaa og Hundested, længe leve. Tak skal I have.
Hej.